Hej, velkommen til min Ting, der går mig glad video 1. I denne eller den her video vil jeg snakke om en skål, fordi jeg elsker den, og den fra Danmark. Selvfølgelig er eller var denne skål min mandelgave, fra en gang besøgte jeg Danmark. Den skal jeg sige, at man skal holde mandelen eller mandelen i munden, så hele risalemanden blev spist. Jamen, hos en dansker blev mandelene ikke holdt i munden, og visterlig spiste hele risalemanden. Den smager god. Så ja, vi havde to mandler, og det var også to mandelgaver. Jeg husker, selvom den anden mandel ikke blev fundet af mig, var eller blev jeg den anden finde. Mandelgaven blev givet til mig af den skæns mormor og morfar. Ej, det var så hyggeligt. Jeg elsker den danske julestemning. I fremtiden laver jeg dansk mad, for eksempel æbleskiver, og jeg glæder mig at prøve min skål. Når jeg har min egen lejlighed, tror jeg, at min mandelgave holdte mine hjemmelavede æbleskiver og måske pebernødder. Eller min skål vil altid være en tom skål og sidde på bordet eller i en skuffe. Jeg vil ikke. Tusind tak fordi at I så med, og hej hej. Nå, undskyld fordi jeg har en rød ting på mit ansigt. Så ja, vi havde to mandler, og der var også to mandelgaver. I fremtiden laver jeg dansk mad. For eksempel æbleskiver. Når jeg har min egen lejlighed, tror jeg, at min... Når jeg har min egen lejlighed, tror jeg, at min mandelgave holdte min hjemmelavede